stillet os udenfor, fordi vi gerne vil stå foran Guldberg Bus, som lider en lille smule her i coronakrisen, og derfor så hjælper vi med at gøre en lille smule reklame. Så hvis man har behov for at blive kørt, og man er musiker, band eller hvad det er, og skal køres til tur, eller hvis man skal holde en fest, ud at spille til, hvis man skal holde en fest, så kommer Guldberg Bus også med anlæg, eventuelt med liveband, eventuelt DJ. Så længe der overholder coronareglerne, så er Jan Arne Guldberg med på den værste, det ved jeg. Kids from the ball. Tak, ja. Det skal lige siges, at vi står på en